Ja, det skal vi høre noget mere om nu, fordi Anna Lidell fra Akili er med på telefonen. Anna, velkommen til Offbeat. Tak, mange tak. Prøv lige at fortælle ganske kort om, om den tur, I var på sidste år i Kina. Hvad gik det ud på? Jamen, først og fremmest skulle vi et af de 20 bands, der skulle spille på den danske pavillon på verdensudstillingen Expo. Men det vi gjorde, det var, at vi skrev derned til Gud og hver mand, og det sørgede lidt, vi lykkedes os at få 9 koncerter i 4 forskellige byer. Og det var lige fra koncerter, som var meget fine kulturevents, og så til nogle mere mindre pops og klubber. Og det var ret kulturelt chok for os at komme derned. Men vi havde nogle fantastiske oplevelser, og vi mærkede, at vi kunne skabe et frirum, hvor de ligesom fik lov til at slå sig løs. Vi spillede en koncert, hvor altså, vi går meget op i live-optræden og danse og være på. Og de her kineser, vi fik dem op, og vi fik nogen til at smide trøjen, og vi fik dem op og danse på bordet. Og en kinesisk pige fortalte mig efterfølgende, at hun var helt vild med det rum, vi kunne skabe som band. Og hun følte sig løsrevet. Det var som om facaden ligesom krakelerede, hvis man kan sige det. Ja. Og så mødte I også en del af den lokale musikkultur i Kina, fordi I har nemlig taget B6 med tilbage til Aarhus for at præsentere det projekt nu her på spot. Men hvordan var jeres møde med musiklivet og den elektroniske musikscene i Kina til at starte med? Jamen, først var vi ude i nogle såkaldte mindre byer, men i selve Shanghai mødte vi ham her, Michael Olsen, som har noget, der hedder Antidote. Det er et slags koncept, som både arrangerer festivaler og ejer mange klubber dernede. Og det er ham, der også er manager for B6. Så vi spillede på hans klub, hvor der så var en masse DJ's og nogle andre elektroniske musikere. Og det er jo sjovt, at man har så forskellige kulturer, men alligevel er fælles på noget om elektronisk musik, fordi det er så nyt. Så altså meget af det pop og rock, jeg hørte dernede, det var sådan lidt plagiat af det, man kender i forvejen. Ja. Men de virkede som om, at elektronisk musik, der fik de ligesom lov til at sætte deres præg. Og nu når vi hører B6 lige om et øjeblik, så kan man også høre, at det selvfølgelig er lidt anderledes i forhold til jeres lidt mere 8-bit præget indgangsvinkel til den elektroniske musik. Ja. Jeg tænker, at hvis man kan lide Lulu Rouge og de lidt tungere, lidt dybere house ting, så vil man godt kunne lide B6, og det er lidt andet end det, som I præsenterer. Så jeg kommer til at tænke på, hvordan kommer det til at lyde på lørdag, når de her to forskellige stilarter ligesom clasher sammen, fordi ganske vist siger du, at det er elektronisk musik begge ting, men inden for den elektroniske sfære ligger I også lidt langt fra hinanden. Det gør vi helt bestemt. B6 han spiller noget mere minimalistisk og instrumental elektronisk musik. Og det betyder, at jeg har fået lov til at lave melodier og tekster ind over hans numre. Og han har fået lov til at lægge alle mulige elektroniske ting ind over vores. Og det har været meget spændende at få. Altså, vi leger i forvejen med både de lette Nintendo-lyde og mere mørke Moog synthesizer. Men han ligesom hiver det endnu mere mørkt ind over vores musik. Og det har været ret spændende at få lov til at høre ens musik i en ny kontekst. Anna, jeg vil ønske jer held og lykke med koncerten på lørdag. Tusind tak. Og så også held og lykke i det hele taget med Akili og måske eventuelt fremtidige kinesiske planer. Ja, mange tak. En yderligere udvekslingsstuderende ting. I hvert fald var det meget, meget spændende. Det var meget spændende at høre om. Og i lige måde. Og det her, det er en smuttur til det kinesiske musikmiljø, som Aarhus og Spotfestivalen altså får en lille bid af nu her på lørdag, når B6 optræder sammen med Akili. Og det gør han altså live på scenen på Spotfestivalen.